Vi har lavet titreringsforsøget fosforsyre i cola, hvor formålet med forsøget er at bestemme fosforsyreindholdet i cola og undersøge titrakuren for en trivalent syre. I det her forsøg der skal vi arbejde med nogle forskellige begreber. Og et af dem det er pH, som er et udtryk for koncentrationen af oxoniumioner i en opløsning. I vores forsøg der vil vi måle vores pH ved hjælp af et pH-meter, og pH vil kunne aflæses op af y-aksen i vores koordinatsystem. Vi skal også arbejde med pKs, som aflæses på grafen som det halve ækvivalenspunkt, og derfor også kaldes for halvækvivalenspunktet. Det gælder, at en stor pKs svarer til en svag syre, og vi vil derfor senere se på vores graf, at pKs'en stiger, når syren afgiver hydroner og bliver svagere. Syren, vi arbejder med, er fosforsyre. Det er en trivalent syre. Det betyder, at den kan afgive en hydron til basen 3 gange. Den starter med at være fosforsyre. Derefter afgiver den sine hydroner og bliver til dihydrogenfosfat, derefter hydrogenfosfat og til sidst til en fosfation. Vi ser dog ikke den sidste, da basen natriumhydroxid ikke er stærk nok til at optage den sidste hydron. Vores titrater i dette forsøg er den stærke base natriumhydroxid. Det, at basen er stærk, gør, at vi forventer, at den vil optage syrens hydroner, lige meget om syren er middelstærk, svag eller meget svag. Der findes to former for titrering. Potentiometrisk og kolorimetrisk titrering. Ved potentiometrisk titrering aflæser man pH efterhånden, som man titrerer. Ved kolorimetrisk titrering vil der være farveskift ved en bestemt pH-værdi. Man bruger derfor en passende titrator, der har farveomslag ved ækvivalenspunktet, og titrerer ind til et synligt farveskift. Vi vil dog ikke kunne bruge kolorimetrisk titrering, da der er flere ækvivalenspunkter i vores syre. Da fosforsyre er en trivalent syre, vil man forvente at se tre ækvivalenspunkter. I dette tilfælde optræder det tredje ækvivalenspunkt dog ved så høj en pH-værdi, at natriumhydroxid ikke er stærkt nok til, at man vil kunne se det på en titrakurve. Derfor forventer vi, at vores titrakurve blot vil vise to af fosforsyrens ækvivalenspunkter. Her ser vi materialelisten med vores apparatur og kemikalier. Vi startede med at opstille vores forsøg, som vist på billedet. Billedet viser her et 150 ml bæreglas oven på en magnetomrører. Og så har vi et stativ, som holder en byrette. Og vi har også et pH-meter, hvormed vi skal måle vores pH-værdier. Efter vi havde opstillet vores forsøg, hældte vi 150 ml Coca-Cola, hvorfra carbonsyren var blevet fjernet, i et bæreglas. Og i byretten hældte vi 0,1 molar natriumhydroxid. Volumenet og koncentrationen af natriumhydroxiden er kendt, og den skal derfor fungere som vores titrator i forsøget. Colaen med ukendt koncentration og pH anvendes som vores titrat. Undervejs i forsøget tilsatte vi en bestemt mængde natriumhydroxid og noterede efter hver tilsætning den nye pH-værdi for vores opløsning. Her er så et udsnit af vores tabel med de sammenhørende værdier, som vi målte under forsøget. I venstre kolonne har vi antal milliliter tilsat 0,1 molar natriumhydroxid, og i højre kolonne har vi vores pH-værdi. Herefter indsatte vi vores målte resultater i et koordinatsystem og forbandt punkterne. Herefter markerede vi pKs-værdier og ækvivalenspunkter på grafen. Stop. Vi vil forvente, at vores første ækvivalenspunkt lå ved en pH på 4,665. Og det er fordi, det skulle ligge imellem en pH 2,12, som er pKs for fosfatsyre, og pH 7,21, som er pKs for dihydrogenfosfat. Vi beregnede dog selv pH i det første ækvivalenspunkt til 5,08. Det andet ækvivalenspunkt forventes at ligge mellem 7,21 og 12,38, hvilket er beregnet til pH 9,795. Vi aflæste dog selv til pH 8,48. Fra start til første ækvivalenspunkt, der har vi anvendt 8 ml natriumhydroxid. Og fra første til andet ækvivalenspunkt, der har vi altså anvendt 11 ml natriumhydroxid. Der er altså ikke brugt lige store mængder. Det kan skyldes upræcise afmålinger af henholdsvis titrater og titran og måleusikkerhed i pH-meteret. Dette skyldes højst sandsynligt, at colaen ikke har været 100% tømt for carbonsyre.
hvilket påvirker grafen til at flade mere ud mellem første og andet ekvivalenspunkt, end den teoretisk set skal. Man forventer, at den tilsatte mængde natriumhydroxid fra start til første ekvivalenspunkt og mellem de to ekvivalenspunkter, de vil være ens, fordi natriumhydroxid er en stærk syre. Det har derfor ingen indflydelse, om titranten er svag, middelstærk eller stærk. Så lige meget hvad, vil basen optage den citron. Vi skal nu finde koncentrationen af fosforsyre ved første ekvivalenspunkt. Siden at stofmængden af natriumhydroxid og fosforsyre er lige store, kan vi finde ud af, hvad koncentrationen af fosforsyre er. Vi starter med at finde stofmængden af natriumhydroxid, og derefter sætter vi den ind i en ligning, så vi finder koncentrationen af fosforsyre, som vi har fået til 0,533 gange 10 i minus 2 mol per liter. Vi har også beregnet antal milligram fosforsyre per liter cola, og til de her beregninger har vi anvendt fosforsyres molar masse, som vi har beregnet til 97,94 gram per mol. Det her har vi så anvendt til at finde massen af fosforsyre, som vi har beregnet til 0,078 gram. Det her resultat omregner vi til milligram, og derefter dividerer vi det med den anvendte volumen og forlænger til milligram per liter. Ifølge fortegnelsen over godkendte tilsætningsstoffer til levnedsmidler, altså positivlisten, så må Coca-Cola indeholde 62,5 mg fosforsyre per 100 ml. Så ud fra vores forsøg beregner vi indholdet af fosforsyre per 100 ml cola, som så er 52 mg per 0,1 liter. Så vi kan konkludere, at Coca-Cola det overholder positivlistens begrænsninger. Nu skal vi beregne pH i ekvivalenspunkterne. Vi vil beregne de to første ekvivalenspunkter, og til det vi vil bruge to af vores aflæste pKs-værdier og en, vi har fået oplyst. Vi lægger dem sammen og dividerer dem med 2 og får følgende pH-værdier. 4,995 og 9,745. Hvis vi ser på vores titrærkurve, så ser vi som forventet fosforsyres to første ekvivalenspunkter. Og grunden til, at vi ikke ser det tredje, det er igen fordi natriumhydroxid simpelthen ikke er stærk nok til at hive pH-værdien for vores opløsning højt nok op, så at det sidste ekvivalenspunkt ville komme til syne. Hvis vi havde valgt en endnu stærkere syre, havde det sidste ekvivalenspunkt måske vist sig. I vores forsøg beregner vi, at der er ca. 52 mg fosforsyre per 100 ml cola, hvor at vi får oplyst, at der maksimalt må være 62,5 mg per 100 ml. Så hvis vi ikke er helt galt med vores beregninger og afmålinger, så kan vi altså konkludere, at Coca-Cola overholder den her begrænsning. Vi aflæser vores pKs-værdier til 3,17 og 6,82, hvor at tabelværdierne hedder 2,12 og 7,21. De er altså ikke helt ens, men vi skal også tage højde for nogle forskellige fejlkilder, som f.eks. upræcisheder i vores afmålinger af henholdsvis titrater og titrant, og eventuelle usikkerheder i pH-meteret. Desuden er tabelværdierne for pKs også oplyst for 25 grader Celsius, så hvis temperaturen har været anderledes i lokalet, kan det altså også have påvirket vores resultater. Den hovedsagelige fejlkilde er dog de her upræcisheder i forbindelse med manuelle afmålinger af cola og natriumhydroxid. Det første ekvivalenspunkt det aflæser vi til at ligge ved pH 5,08, mens vi beregner det til at ligge ved pH 4,995. Og når vi tager højde for nogle upræcisheder i forbindelse med afmålinger af cola og natriumhydroxid, så kan vi altså godt godtage de her resultater. Det andet ekvivalenspunkt, det aflæser vi til at ligge ved pH 8,48, mens vi beregner det til at skulle ligge noget højere ved pH 9,795. Den hovedsagelige årsag til den her forskydning mellem det aflæste og det beregnede, er simpelthen, at al carbonsyren ikke har været fjernet fra colaen. Og da carbonsyren har en lavere pKs-værdi end dihydrogenfosfaten, så har natriumhydroxiden simpelthen først reageret med den her. Og det resulterer i, at vores graf flader ud,
og at den aflæste pKs-værdi bliver lavere. Vi kan altså konkludere, at der er ca. 62 mg fosforsyre per 100 ml Coca-Cola, hvilket vil sige, at Coca-Cola overholder positivlisten. Vi kan også konkludere, at et titrærkurve over en titrering med Coca-Cola som titrater og natriumhydroxid som titrant kun vil vise fosforsyrens to første ækvivalenspunkter.